Hej alle sammen, mit navn er Sofie. Hjertelig velkommen til min YouTube-kanal. Inden jeg lige fortæller for meget, så husk I kan komme og møde mig til et squishy-marked, som Squishy Zoo arrangerer den 10. juni i DGI-byen fra kl. 11 til 16 i Københavns DGI-by. Og jeg håber at se så mange af jer som muligt til det. Jeg er der i hvert fald fra kl. 2 til 3, men jeg kommer nok også lidt før. Og mere information kan I få her ved kortene. Det jeg skal lave i dag, det er en squishy-video. Jeg plejer virkelig godt at kunne lide mine squishy-videoer, og de bliver også efterspurgte. Og det her bliver min sådan tredje squishy-relateret video. Og det bliver min første squishy-tag. Og det squishy-tag, jeg skal lave i dag, det er mit mest squishy-tag. Så man kan fx sige min mest et eller andet squishy. Og så skal man så vise den frem. Jeg har 14 spørgsmål, hvis jeg lige tæller rigtigt. Dagens kommentar på skærmen her. Pop! Lad os bare skyde den her video i gang. Det første spørgsmål, jeg har, det er min mest slow rising squishy. Der har jeg valgt den her pingvin. Det var også en af mine første squishies. Og det er ikke fordi den er mega monster slow rising, men det er min mest slow rising squishy. Og den her er jeg rigtig glad for. Den har desværre nogle defects og sådan noget. Det næste spørgsmål er min mest yndlingspakke, og der har jeg valgt pakken fra min Senko Elan Toothpaste. Og jeg synes pakken er mega cute, sådan gennemsigtig og der er mulige ting på, så det er virkelig min yndlingspakke. Jeg synes den har en mega nuttet indpakning med alle detaljerne og sådan noget. Og så kan jeg rigtig godt lide, når indpakninger er gennemsigtige. Og lejsen der her, jeg ved ikke helt om I kan se det. Min mest dense squishy. Og hvis du ikke ved hvad dense betyder, så er det sådan min mest slow rising squishy, kan man også sige. Altså den er sådan, ja, den mest dense. Og den må I lige hente, vent lige 2 sekunder. Den jeg har valgt til det her, det er den her pandaen. Fordi den er bare sådan overhovedet ikke slow rising, og den er virkelig dense. Og ansigtet er også bare vildt underligt. Ja, den købte jeg i Thailand til sådan 3 kroner eller sådan noget. Ja, men den er virkelig ikke særlig god. Den er virkelig dense, den her. Det næste spørgsmål er min mest farverige squishy. Den jeg har valgt, det er den her enhjørning. Hvis I har set min squishy-pakkeåbning, så er det den jeg har fået fra Squishy Zoo. Men det er i hvert fald den her enhjørning, der sover på sådan en sky. Og den har virkelig mange farver, både enhjørningen, men også skyen. Den har alle mulige nuancer. Den har sådan alle regnbuens farver. Det næste spørgsmål er min mest urealistiske squishy. Og jeg har ret mange urealistiske squishy, så det var lidt svært at vælge. Den jeg har valgt, det er det her panda-par noget, som jeg også fik i min squishy-pakke-video. Jeg synes, den er ret urealistisk. Det næste spørgsmål er min mest defected squishy, og der er i hvert fald en helt klar en. Den jeg har valgt, det er den her citron her, og den er totalt defected. Mega defected, ja. Men jeg overvejer at lave sådan en squishy makeover på den, hvor jeg gør den helt vildt flot og perfect. 150 likes, så laver jeg sådan en video. Jeg laver nok også sådan en video alligevel, men ja. Det var i hvert fald min mega defected squishy. Min mest realistiske squishy, det er det her jordbær. Jeg synes, det er ret realistisk, udover det er lidt for stort i forhold til et jordbærvær. Og den er virkelig soft, og den er jeg virkelig glad for. Min mest hårde squishy, og det må jeg helt klart sige, den her Soft and Slow Cupcake. Den er mega defected. Næsten lige så defected som citron. Og jeg synes, den er virkelig hård og squishy. Man skal sådan anstrenge sig lidt mere for at squish den her. Næste spørgsmål er min mest glemte squishy, og jeg vil lige kigge i min squishy-kasse, og jeg har faktisk ikke glemt, at jeg havde den her, så det siger lidt om, hvorfor jeg har valgt den her til det her spørgsmål. Men det er den her aubergine. Jeg havde helt glemt, at jeg havde den. Det var en, vi købte i Thailand. Men i hvert fald, den her aubergine har jeg i hvert fald ret meget glemt.
Det næste spørgsmål er min mest cute squishy. Til det spørgsmål har jeg valgt det her får, som jeg også fik i squishy-pakken fra Squishy Zoo. Jeg synes, det er mega cute, det her får. Jeg synes, det har et virkelig nuttet ansigt og sådan noget, så det er i hvert fald min mest cute squishy, synes jeg. Jeg kan rigtig godt lide den her squishy, for den er ret soft, men heller ikke mega slow, så den er sådan god til stress. Det næste spørgsmål er min mest softe squishy. Og der har jeg den her is. Det var den, jeg købte Pink Flamingo i en dag i mit liv. Jeg kan se sådan her ud. Den er virkelig, virkelig soft. Og det synes jeg er virkelig dejligt. Altså sådan, bare når man trykker ind på den, bliver den nærmest squished. Den er også ret slow. Jeg kan virkelig godt bare lide den her squishy. Det næste spørgsmål er min mest nye squishy. Til det spørgsmål har jeg taget min Sankomiland Sushi Squishy. Og den er en mega nuttet pakke. Den købte jeg i dag af en på min skole. Det er også derfor, den er meget defektet, men det er fordi den er brugt. Men ja, den er mega cute, og den er jeg virkelig, virkelig glad for. Og lejsen er her. Næste spørgsmål er min ældste squishy. Jeg viser en, jeg har vist før, men den her cupcake, det var min allerførste squishy. Ja, det er også derfor, den er så defektet. Det sidste spørgsmål er min mest betydningsfulde squishy, og den var også lidt svær, men der har jeg valgt den her Peach, fordi det var en, jeg købte i Thailand, og det var en virkelig god tur, så derfor er den ret betydningsfuld. Og jeg havde siddet på det her jord, men jeg havde ikke lige lagt mærke til det. Den er også ret god, og det var også en af mine første squishes, så det er derfor, jeg har valgt den. Det var alt for den her video. Jeg håber mega meget, I kunne lide den, og at I kunne lide, det var en lidt anderledes video. Så må jeg meget gerne give den her et like, hvis I gerne vil have flere squishy videoer. Så ses vi i min næste video. Hej hej!